Hvis folk bare vidste, hvor meget papirnusseri der var i det her mailerjob, så tror jeg, de ville komme på andre tanker i forhold til, hvad det er, vi går og laver. Der skal tjekkes olietanke, der skal tjekkes BBR-meddelelser og servitutter og alt muligt. Så nu går jeg ind og ser, hvad de kan finde på den her. Ja, jeg skal huske at trække et nummer. Så fik vi sgu det med os. Det er satans. De har bygget deres udhus på naboens grund. Og ja, det er jo også det, vi skal lave. Så nu får vi en hel del timers arbejde med at ligge og rode rundt med det. Så det får jeg sgu kendt til at lave hjemme på kontoret. Så nu må jeg lige have ringet til ham og instrueret ham i det. Det gider du ikke selv, eller hvad? Nej, det gider jeg sgu ikke. Det er så for lang tid. Han er meget bedre til det end mig.